Hej så alle sammen. Jeg vil gerne lige starte med at sige, at den her video, eller jeg vil starte med at undskylde, at der ikke har været videoer ude her efter vlog 1. Det er fordi, at min hund, den blev aflivet for noget tid siden, og så ja, det var rigtig ærgerligt, synes jeg, og jeg har bare været så ked af det, hvis man kan sige det sådan, at jeg virkelig bare ikke havde lyst til at gøre noget. Jeg har ikke lavet med nogen i den tid næsten. Jeg tror, jeg har lavet med en eller to, men det er sådan. Så ja, jeg laver Cinnamon her for første gang nogensinde. Og ja, så jeg håber, at I nyder det. Så ja, men det var ikke helt så vildt, som jeg havde troet. Så, men ja. I får videoen lige. Så er der sgu Cinnamon. Hej alle sammen. Hej Blinky. Ja, i dag, der skal vi lave Cinnamon. Så ja. Okay. Skal spille det her. Sådan. Okay, 3, 2, 1. Det var sjovt. Så Blinkies.